Så har jeg igen rodet med pointsmotoren. Jeg fik en ny nåleventil til karburatoren. Og havde sådan en fornemmelse af, at den på en eller anden måde oversvømmede hele muligheden. Så nu må vi se. Jeg har lige været ude at tage en lille testtur. Den kørte faktisk fint. Så nu har jeg fyldt benzin på, og så vil jeg lige give jer en havnerundfart, hvis den starter igen. Vi får se. Ja, den startede faktisk igen. Og hvis nu skal køre tomgang, det er her. Det lyder meget godt. Jeg kan ikke forstå, hvordan en nåleventil nogensinde skulle kunne blive slidt og ødelagt og alt muligt. Men altså med skidt i benzinen, kan det jo godt være, at der har været et eller andet galt. Så jeg rensede hele karburatoren, og så må vi så se. Men vi tager en lille tur i havnen, så må vi se, hvordan det går. Så kører det. Der ligger Salvani. Strand her midt i havnen, men man må ikke bade, så man må gerne ligge og sole sig og lave ting og sager på stranden, men badning forbudt. Men det har været en aktiv sejlerdag for mange. Der har været mange både på vandet, og sådan en mild vind fra 2 til 5-6 sekundmeter har jo været ret perfekt. Men nu tager vi en tur ned gennem havnen og ser, om motoren fortsætter. Det her, det er klart lokale, der fisker og hyggesejler og så videre og så videre. Nogle af bådene har tydeligvis ligget her i lang tid. Det er sjove McGregor med sinkekøl dobbeltror og sådan 50 hestes motor på, så kan man faktisk nærmest gå på vandski efter den. Det er lidt sjovt. Så, det var næsten bunden. Jeg synes motoren den var lidt urolig, så jeg tænkte, nu sejler vi hjem igen. Men den kører der stadigvæk. Sidste gang jeg testede den, der måtte jeg lade mig trække hjem af en havnemand. Jeg krydser fingre, men jeg er på vej tilbage nu, og nu gider det ikke mere, når den har kunnet starte to gange. Så er der ingen grund til at udfordre skæbnen med at fortsætte. Så er det jo bare med at komme godt i havn og få gummibunden hævet op. Så det er planen, at jeg vil have den op på agterdækket nu. Og der ligger Salvani og venter på den, og her kommer vi.